Mit navn er Martine Myrup. Jeg er uddannet billedhugger og udstiller på Øregård Museum i 2024. Som billedhugger er jeg optaget af at kunne fryse et øjeblik i tiden og se det fra mange vinkler på én gang. Jeg arbejder med kontur, med stoflighed, med volume og med tyngde og med farver. Og jeg prøver skulpturelt med den menneskelige erfaring at fange alt og putte det ind i en skulptur. Skulpturen er interessant for mig, fordi den gør, at vi skal bruge mange af vores sanser på én gang. Den kræver vores opmærksomhed i sin fysiske tilstedeværelse, fordi den både tager og kræver plads. Jeg havde faktisk aldrig tænkt, at jeg skulle arbejde figurativt, specielt ikke i dyr. Jeg er først og fremmest optaget af dyret i sig selv, af den eksistens, den kommer med. Den er en slags budbringer og fortæller os om verden, og hvordan vi møder verden, og os selv, at verden er både grum og smuk. Dyrets krop er på mange måder så liv og egen, at jeg håber, at den måde, man oplever mine værker, at man vil kunne fornemme det på egen krop. Jeg er også optaget af, at det jo netop er tredimensionelt, jeg arbejder. Jeg vil ikke kunne udtrykke de ting, jeg gerne vil i for eksempel at male en hjort. Det er vigtigt, at den hjort ligger lige for fødderne af mig. Jeg har selv fundet over, hvordan dyrene egentlig er kommet ind. Derfor har jeg kigget meget på andre kvindelige billedhuggere, hvordan de har båret sig ind rent figurativt. I forhold til mine forgængere, der er jeg ikke interesseret i, at det bliver et portræt eller et naturstudie. Jeg bruger dyret mere som en symbolsk ting. Jeg optræder af dens linjer og former. Mine værker skal skabe en forbindelse mellem det abstraktes betydning og den menneskekrop, som vi jo oplever verden med. Jeg bruger selvfølgelig også mine egne personlige erfaringer. På den måde er mine værker knyttet til en fortrolighed, jeg har med mit barns krop og også med min egen krop. Det er privat, og det er meget nyt for mig at arbejde på den her meget personlige måde. Og det er at fremmane noget, der er sådan så håndgribeligt. Jeg har altid formet mine værker af genbrugsmaterialer i starten, fordi det var billigt. Men efterhånden, som jeg har udviklet mig professionelt som kunstner, er det blevet sådan mere som en politisk manifestation. Jeg er interesseret i og bevidst om det lag, der ligger i tekstilerne, og det de bidrager med til værkerne. Der er så meget historie knyttet til tekstiler. Vi svøbes i dem, når vi fødes, og derfra følger de os hele livet fra vugge til grav. Jeg vælger materialerne ud for de farver og de mønstre, de har. Det er for eksempel forbudt for mig at indfarve stoffet. Jeg må bruge, hvad jeg har, og hvis jeg ikke har den helt rigtige nuance, så må jeg gå på jagt og finde det. Og ofte er det tekstilet, der ligesom bestemmer værket. Det er for eksempel tekstilet, der bestemmer størrelsen på værket. Jeg går ikke specifikt efter materialemæssig kvalitet. En gammel vaskeklud kan have lige så meget værdi for mig som et smukt stykke silke. På samme måde bruger jeg ready-mades i mine værker. Det er genstanden først, og derefter følger værket eller historien. Den proces peger tilbage på min interesse for lyrik. At tænke på, at hver objekt er ligesom et ord i en sætning. Jeg læser meget og ser mange film. Jeg er tiltrykket af de tunge ting. Mine værker ligger ikke op af nogen teori. Jeg er glad for det dystre, og jeg bliver tiltrykket af det. En af mine yndlingsdigtere er den amerikanske poet Theodor Roethke fra det 20. århundrede. Han var meget optaget af natur og har nogle utrolige korporlige naturskildringer, men også meget poetiske. Sætningen, der er blevet titlen på værket, A Bird Sings in the Bush of Your Bones, er fra et af hans værker. Den sætning i sig selv rummer jo både livet og døden, og det skønne og det mørke. Jeg bruger også referencebilleder. De kan være meget barske. Jeg har for eksempel i min samling et billede, hvor nogle mennesker bærer deres børn og deres dyr igennem nogle oversvømmede arealer. Men jeg er ikke sådan en lidelsesturist. Jeg er heller ikke troende, men i vores kultur ligger der så mange bibelske referencer, både til det gamle og det nye testamente. Vi møder også dyrene i mytologien, og vi møder dem i eventyr, også de helt nye eventyr fra Disney. For mig er det vigtigt, at dyrene er i skala 1 til 1, så beskueren møder dem på lige fod, som de vil i naturen. Min interesse ligger i linjerne og i symbolikken. Jeg laver faktisk ikke skitser, når jeg arbejder. Jeg har mine førnævnte referencebilleder, som jeg så går til efter en stemning eller en atmosfære. Mine værker bliver alle sammen syet i hånden. Jeg laver sådan et meget low-tech metalskelet af nogle hulbånd og nogle metalstænger. Udover det former jeg så et lag af noget genbrugspap
Og på det bliver der spændt et lag af filt udenom. Og i det filt former jeg så detaljerne som hår og muler og næser, hvad der nu måtte være. Udover det lag spænder jeg så det, jeg kalder en overpels. Og her er det vigtigt, at mønstret ligger sådan helt præcist, så det er med til at lave en forestilling om nogle muskler og nogle sener inde i dyrens krop. Det er også vigtigt for mig, at det overordnede udtryk sidder i netop kroppen og ikke i ansigterne, og derfor er ansigterne lavet så ens som muligt. For mig er det interessant, at Øregård engang har været nogens hjem, og at parken har været nogens have. Jeg er også interesseret i de skiftende tiders natursyn, og netop fordi der er en samling, er det spændende at se, hvad nogen har syntes at var værdifuldt og bevaringsværdigt. En blomst var jo også en blomst, inden vi fandt den og navngav den. I den vestlige verden har vi haft en tendens til, at naturen ikke har haft nogen værdi ud over den økonomiske. Naturen er primært blevet set til noget, som har kunne formes og bruges som en ressource til vores egen forgodtbefindende. Det er også interessant for mig at arbejde et sted specifikt, at værkerne er skabt til rummene, og jeg har haft adgang til alle de her smukke rum er super vigtigt og en kæmpe luksus. På den måde er rammerne også blevet en slags ready-made, hvor jeg så er gået ind og kigget på samlingen og prøvet at væde de udvalgte værker og genstande ind i min egen fortælling, og forhåbentlig også den anden vej rundt. Og jeg har gået til det på samme måde, som jeg gør med de tekstiler, jeg udvælger, at det hele har haft samme økonomiske værdi. Jeg har gået til samlingen og prøvet at tage den på face value. Er det farven, der berører mig? Er det historien bag et udvalgt værk? Eller er det måske kunstnerens egen historie? Med noget, som jeg gør, håber, at de besøgende vil se det i et nyt lys. Jeg har så været draget af de værker, som rummer en dobbelthed, som både har noget skønhed, men også noget lidt grumt. Der er den smukke havescene med graven foran, der er den mørke sky, der kommer ind. Jeg har også søgt de mere intime genstande, som fortæller i højere grad noget om det levede liv, og ikke forestilling om det levede liv. Det er interessant at tænke på, hvordan en stor samling værker om natur fra vores samtid vil blive set om 300 år. Vi er jo i en tid, hvor naturen stadigvæk er større end os, men vi er også stadigvæk selv en del af det, og det er som om naturen er ved at få hævn. Titlerne er altid et element i det færdige værk på lige fod med de fysiske materialer, som indgår i værket. De er en indgang til værkerne, men det er samtidig vigtigt, at de ikke er for bestemmende for beskuernes opfattelse af værket. Titlerne er ofte sætninger, jeg låner fra digte eller sange. De kommer tit på til allersidst og bliver det, som fortæller mig, at nu er værket færdigt. Her var lige det, der manglede.